finde de her ting, og så bare lige sige fundet eller sådan noget. Sådan Spørgsmålene? Ja, nej, opgaverne. Nå, opgaverne findes jo så tager jeg tid på det. Du har omkring 10. Hvad med den der viden om stress? Er det den der? Er der mere end det, jeg ser? Ja. Når det er det, du drejer. Ved du hvad, den skulle jeg have på min egen computer. Symptomer, den er der. Og så er der en stresstest. Den var der lige før. Nå. Nu trækker jeg det hele til. Nej, det har jeg noget til. Er I på stress, ja? Hvor kommer jeg den? Den har I glemt at lave. Måske er det den der. Det gør man måske. Materiale. Det er tilladt at springe en opgave over, hvis man ikke kan finde. Tilladt? Ja. Altså. Eller vende tilbage til den. Ja, præcis. Jeg tror det er. Jeg tror faktisk, jeg havde den lige før. Men den fungerer bare ikke. Nej. Jo, 80 stærkt. Test din viden om stress. Er det ikke den, jeg skulle? Nej. Jo, det er den, jeg skal. Den har jeg der. Godt. Hvad skal jeg så? Jeg vil gerne hjembestille min kampagnearmbånd. Jesus, hvad er det der for en opgave til arbejdsplads? De vil glæde sig helt ud. Vi bestiller 900 eller 499. Må det gemme til noget? Så har vi den, der kommer ind her. Faktisk. Det kan man sikkert gøre. Sådan en der. Ikke sådan rigtigt. Ikke sådan rigtigt. Ja. Måske der. Må jeg se, om der står noget. Hjælp. Er der også kampagnearmbånd der? Ja, der. Smukt. Så står der, find råd til at komme af med stress på arbejdspladsen. Måske der. Hvad er om stress? Håndtering af stress. En stakkels mand, han ser ud som en af mine kolleger. Nej, der var ikke en rigtig stressmester. Hvad er den der? Står der arbejdspladsen. Folder, kort og godt optrivsel på arbejdspladsen. Det er den. Den der. Tror du ikke, der står noget med noget råd? Jeg skal også have det. No. Jeg tror ikke, det står det, når Nikken laver en folder. Og så skulle det ellers lave en folder. Det gør den ikke. Den er ikke der, du går. Jo, der. Det er faktisk lidt irrelevant, det der. Fordi... Så lader jeg være med det. Ja. Det er ikke det, der er meningen i hvert fald. Men det er meget flest, der er sådan en anden metode. Nå. Finde ud af, hvordan du som leder kan trives. Så sviner jeg med det sammen. Ja. Ja. Der er sådan en der pjece fra stress til trivsel.
Måske der. Jeg tror, at man kan benytte den her. Og så kan man gøre sig klogere på det. Er det ikke en måde at gøre det? Gå ind og simpelthen læse de her. Og finde ud af, hvad det hele taget er. Der er en specifik Der er direkte sted til et specifikt sted. Nå. Der er et specifikt sted. Hvad med det der så? Nå, kunne det være noget så? Hvad andre arbejdspladser gør? Den vil du heller ikke have, kan jeg høre på dig. Du siger ingenting. Jeg bruger ikke posten og længere teamstruktur. Her er det ikke, tror jeg. Det er ikke det, du mener. Det er, at jeg skal finde noget, der ligesom har noget med direkte ledere at gøre, ja? Ja. Måske det er i den her så. Der står heller ikke noget med ledere her. Og du får besøg af rejseholdet og sådan noget. Der er mange. Det der spørgsmål kunne jeg besvare på mange forskellige måder. Det er rigtigt. Kan du se? Men du vil have noget direkte. Hvordan en arbejdsgiver gør det. Med en leder. Står der. Nå. Er det sådan noget med her? Skab gode trivselsprocesser måske? Det er det ikke. Ved I hvor det er? Ja, vi har fundet det. Vi har fundet dem alle sammen. Kan jeg direkte, der står noget underrejse. Kan jeg se? Folderen er udsolgt, kan du se det? Nå. Okay, den er svær. Den ligger et eller andet. Måske den der. I arbejdsmiljø. De har lige fået besked om, at vi skal tilbage til klassen. Skal I det? Altså, du fandt jo metoder og svare på det, så det er implementeret på sådan. Nå, det har I, det kan slap jeg igen. Ja, det er godt. Skal vi Så også bruge det som 02, ja, sådan siger. Tak skal du have. Jo, velbekomme.